Ja, Leif, vi skal jo både et andet sted hen end Horsens, og vi skal også til en slags anden tid end Horsens, når vi skal snakke om din roman I skyggen af krigen, som jo udkom faktisk i foråret 24. Ja, så maj 24. Jeg håber, du kan huske, hvad du selv har skrevet. Ikke? Det kan knive nogle gange. Ja, det er jo det, men så kan det jo være, at nogen kan hjælpe. Men præmissen for den her bog, det er i hvert fald, at vi har en sådan midaldrende, begyndende ældre, tidligere efterretningsagent, Peter Boyden, der sidder nede på sin stamcafé i Malaga og er sur. Og han er bitter, og han er kantet. Og så sidder han dernede med mundbind på, fordi det her foregår for længe siden, dengang alle gik med mundbind. Og hvad laver han dernede? Hvorfor starter vi i Malaga? Jamen han sidder dernede, som du siger, er sur og bitter, fordi han føler sig uretfærdigt behandlet. Det skal jeg lige sige som en parentes måske, at når jeg begynder på en roman, så ved jeg ikke, hvad der skal foregå. Råstoffet er verden. Og Peter Boyden opstod som, og jeg begynder med en hovedperson, der kom han, og egentlig i starten var han ikke efterretningsmand, han var sådan, i anførselstegn, almindelig kriminalinspektør, der kommer ud i en MeToo-sag, som jo var meget op i tiden dengang, og det synes han er helt uretfærdigt, altså helt ærligt, fordi man klapper en eller anden 19-årig i måsen. Hvad fanden betyder det? Det betyder jo noget. Så han bliver fyret, eller får en pænt, som man gør i Danmark, et pænt håndtryk og en aftrædelsesløn, og får at vide, at de vil ikke se ham mere. Men så kom den her FE-skandale, som jo stadigvæk er uopklaret, og som vi sandsynligvis aldrig nogensinde får at vide, hvad der skete, medmindre vi lever i 75 år mere. Fordi så længe har de jo lov til at bevare statens hemmeligheder. Og jeg var vildt optaget af det sagen om Lars Findsen, at han blev arresteret helt offentligt ude i Københavns Lufthavn. Og jeg var især optaget af, at den ene danske hemmelige tjeneste, altså politiets efterretningstjeneste, PET, overvågede den anden hemmelige tjeneste, Forsvarets efterretningstjeneste. Og de gjorde det 24/7, og det er ufattelig ressourcekrævende. Det er meget, meget dyrt. Og man kan kun få lov til det af en domstol, hvis man går efter de hårde paragrafer, der kan give op til 16 års fængsel for at lægge statens hemmeligheder, eller gå i fremmede staters tjeneste, eller på anden måde forbryde sig mod straffelov. Og jeg kunne simpelthen ikke forstå det. Og jeg begyndte så, og jeg er også gammel journalist og researcher, og jeg kan ikke finde noget sted i den vestlige verden, altså i vores, i hvert fald indtil Tom kom, i vores allierede lande, hvor sådan noget er fundet sted. Og jeg var ikke fordi jeg ved noget særligt insight om hele den der sag. Jeg synes bare, at det her er en fantastisk historie. Og det er en skandale, og vi får nok aldrig at vide, hvad der er sket, men tiltaler eller sigter en tidligere forsvarsminister, man spurer Findsen inde i 71 dage, og så dropper man sagen. Fordi en dommer siger, nej, I får ikke lov til, kære stat, at føre det her bag lukkede døre. Og hvad gør man så? Så siger man, okay, så gør vi ikke mere ved det. Og den dag i dag er Lars Findsen chef for Forsvarets efterretningstjeneste. De forventer bare ikke, at han stiller på kontoret, og han får sin løn. Jeg synes, det var en skandale. Så derfor tænker jeg, at det er sådan noget, jeg tænder på. Så jeg laver ham straks om til efterretningstjeneste. Han er stadigvæk fyret for en MeToo-sag. Men så bliver det en helt anden historie, fordi han bliver så, ikke for at afsløre for meget, men han sidder jo ligesom udenfor. Og der, hvor det er ikke en nøgleroman, men hans gamle ven, som ikke er ven mere, der er ven rent med hans kone, det er ham, der bliver så at sige arresteret og anbragt i Roskilde arrest, og vennen der, som ikke er en ven mere, som er chef eller var chef for Forsvarets efterretningstjeneste, han vil ikke tale med sin advokat, han vil ikke tale med politiets efterretningstjeneste, og han vil ikke tale med politiet, efterforskerne. Han vil kun tale med Peter Boyden. Og Peter Boyden siger, Danmark, jeg skylder ikke jer noget, jeg skylder slet ikke dig noget. I kan rende mig et vist sted. Så han nægter at tage til Danmark og høre, hvad hans
gamle ven har at sige. Og så siger jeg ikke mere, men vennen bliver så fundet død. Det sker ret tidligt i bogen. Og så har man jo en sag, der skal. Og så får han alligevel lidt dårlig samvittighed og siger så ja til at finde ud af, hvad ligger der bag den her skandale. Jeg synes, da jeg læste romanen, at til at begynde med, så var det lidt vanskeligt at finde ud af, hvem havde været ansat hvor. Ja, fordi alle personerne har på en eller anden måde både været i PET og i Forsvarets efterretningstjeneste, og måske i et eller andet ministerium, og nogle af dem er skrivebordsgeneraler, andre er gode folk med erfaring fra felten. Det lyder som et præcist billede af den danske statsadministration. Ja. Og man kan jo så lægge til, at nogle af dem også lider af den fejl, at de er kvinder. Ja. Det lyder også som den danske statsadministration, eller hvad? Altså, når man klatrer op der, så skal man have spidse albuer og ikke særlig meget samvittighed og være villig til at efterlade nogle metaforiske lig undervejs til toppen. Ja. Tænk på Barbara Bertelsen, ikke? Tror du, hun er kommet gratis til der, hvor hun er nået? Nej. Men tror du, at hendes underordnede kalder hende trussen, som er navnet for den chef for PET? Nej, det er hendes øgenavn. Det er bestemt ikke nogen, der kalder hende, mens hun hører det. Nej, mens hun hører det. Så holder de ikke længe tjeneste, men hun hedder, hendes initialer er JBS. Ikke? Ja. Og det har du siddet og pillet lidt med. Det kan du tro. Og hvis man ikke kan lide sin chef, så i Danmark er det en yndesport at finde på øgenavne. Det er der også oppe på toppen, så derfor men du kan ikke drømme om at sige det til hende, mens hun hører det. Det kommer man ikke langt med. Hun er nemlig bare både meget dygtig og en meget god chef i den forstand, at hun er meget dygtig til sit job. Og selvfølgelig også en hård hund, for ellers kan man ikke sidde i de jobs, hun har besiddet. Men hvordan ser du forholdet mellem skrivebordsgeneraler og folk i felten? Fordi det er jo noget, som man måske kan have som generel udfordring i mange slags job. Ikke? Altså, det er jo ikke kun i efterretningsvæsenet, at man har det. Sådan her er det med mellemledere i Danmarks Radio, for eksempel. Okay. Men jeg har beskæftiget mig med spioner og spionage stort set hele mit voksne liv, også som journalist, og det for ikke for at fremhæve mig selv, men i det store bogværk, der hedder Den Store Encyklopædi, der har jeg skrevet afsnit om spionage. Så det er noget, jeg har interesseret mig meget for, også fordi jeg har boet på den anden side af jerntæppet, og den der verden, spejlverden, og dystre verden og mørke verden, som spioner og agenter og sådan nogle bevæger sig i, der har man altid, når man snakker med nogle af de der gennem tiderne, altså der lægger de meget vægt på, jeg har været i felten. Jeg har været ude, hvor det er farligt. Jeg har været ude, hvor det gør ondt, og kan gøre ondt, og egentlig det kan, du kan miste livet. Men du har bare siddet bag et skrivebord, og det er altid skrivebordsgeneralerne, der i sidste ende ender med at kommer til tops. Der er altid sådan en fornemmelse af, blandt de aktive, og det gælder egentlig både på den ene og på den anden side, også i gamle dage af jerntæppet, at de aktive, det er dem, der våger pelsen, men det er de andre, generalerne, der sidder bag skrivebordet, der får æren, hæderen og de store lønninger. Så det er ikke noget, jeg i den forstand har fundet på. Nej. Jeg har bare dækket det videre på det. Ja, og nu skriver du så også faktisk helt i begyndelsen af bogen, altså, og du sagde det også her, at dine romaner, de starter med, at du har sådan en person, som du forestiller dig. Hvad synes du om Peter Boyden? Jeg synes, han var spændende at skrive om. Altså, jeg skriver ikke om mig selv, og han er bestemt ikke mig selv. Jeg synes jo heller ikke, at han er ældre herre. Han er nogen 50, jeg er snart 75. Jeg er en ældre herre, men det er han da ikke. Det synes jeg i hvert fald ikke, da jeg var. Men jeg synes, han var spændende at skrive om, fordi han er anderledes. Han er også, jeg tror, det var Politikens anmelder Botave, der sagde, at det var modigt at skrive sådan en Hemingway-type i 2024. Ikke? Han er sådan lidt... Han kører ikke efter spilreglerne. Han er usleben, og han er på mange måder han er virkelig god til sit arbejde, men han er en kantet person, som har det med at støde folk fra sig, fordi han ikke kan holde sin mund, og så er han kvindekær, og egentlig på mange måder synes jeg ikke, han er noget særligt
hverken godt eller moralsk menneske, men det gør det jo kun ekstra interessant at skrive om. Ja, for det får han jo også at vide af sin første ekskone. Han er jo sket fra både den ene og den anden, ikke? Altså, og hun er bare sådan, jamen altså, du er jo stort set ikke til at holde ud. Nej, fordi du tænker kun på dig selv, og du hører jo ikke efter, hvad der bliver sagt og sådan noget. Det tror jeg, vi er mange mænd, der har fået at vide gennem årene. Altså. Men han er storslem, det vil jeg gerne indrømme, men det synes jeg er interessant, at du har sådan en person, som ikke er... Hvordan skriver du ham frem? Altså, du siger, at det begynder med en person. Hvad går du rundt, mens du barberer dig om morgenen og tænker, kan jeg vide, hvordan det er at være sådan... Barberer mig ikke okay, så meget. Sorry. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke forklare. Det er ikke for, det skal lyde mystifystisk, men altså, som sagt, den starter med, at jeg ser ham for mig, for som mit indre blik. Han går ned i Malaga, og jeg ser bare, hvordan han ser ud, hvor gammel han er, og han er bitter, og han er i eksil på en eller anden måde. Og det er karakteren, og så udvikler han sig. Altså nogle krimiforfattere eller thrillerforfattere, som jeg betragter mig mere som, de har jo et plot på forhånd. Yeah. Det har jeg jo ikke, så med et fint ord, så er mine romaner så karakterdrevne. Yeah. Det vil sige, det er ligesom karaktererne, der driver historien, og jeg har meget ofte manglet meget lidt, før jeg vidste, hvem skurken var. Og så har jeg haft læsere, der har sagt til mig, gud, det har vi da regnet ud for længst. Så sagde jeg, men det ved jeg godt, fordi min læser er jo langt mere begavet end forfatteren. Men, og så sker der ting, og så udvikler der sig. Det er klart, jeg skriver ikke i blinde, hvor længere jeg kommer ind i skyggen af krigen og universet, og begynder at finde ud af, hvad ligger der bag ved det her. Jamen, så hvor mere ved jeg, så at sige. Men jeg ved ikke rigtig, hvordan han skal ende, og hvad der skal slutte for ham. Og jeg var meget længere om at finde på, hvad der skulle ske i slutningen, og det vil jeg så heller ikke afsløre for jer, der ikke har læst den og har lyst til at læse den. Men det er sådan, det er. Og det, der så er vigtigt for mig, når jeg skriver på den måde, det er, at jeg bliver inde i universet hver dag. Altså, jeg skal skrive helst hver dag, fordi jeg er så bange for at ryge ud af det. Det er sket nogle gange, eller en gang især. Så det er jeg ret nervøs for. Ja. Så når jeg er i gang, så er jeg i gang. Men noget, som også sådan ligesom knopskyder hen ad vejen, det er jo de steder, romanen foregår. Ja. Altså, vi starter i Malaga, så kommer han hjem, så skal han til Tyskland, så skal han til endnu et land, hvor det er svært at komme ind, og så videre. Hvordan arbejder du med de steder, en roman skal foregå? Altså, jeg besøger dem. Jeg kan ikke skrive om steder, jeg ikke har været. Og enten har jeg været der, eller besøger dem med min trofaste notesbog, som jeg altid har på mig. Og så noterer jeg lugter og lyde og steder, og prøver at se det, ikke med mine egne øjne, men sådan lige sætte mig, hvordan vil min person se det her sted. Og så kommer det tilbage. Det er ikke sådan, at jeg researcher, og så sætter mig hjem og skriver. Jeg skriver, rejser ud, kommer tilbage og skriver videre. Okay, så når der for eksempel foregår noget nede i Tyskland, så er du faktisk allerede et stykke inde i romanen, inden du tænker, jeg må hellere til Berlin? Ja, eller, det kan du. Ja. Jeg kan ikke lige huske præcis, om det var sådan, det var, fordi min kone og jeg havde boet i Berlin mens jeg skrev faktisk, så jeg tror, det var der, den kom. Men det kunne godt være sådan, at det skete, ja. Ja, jeg ved ikke. Jeg tror aldrig, jeg har skrevet en roman, der foregår udelukkende i Danmark, og det er faktisk ikke noget, jeg sætter mig ned og siger, nu skal vi altså på en rejse, men det ender altid med, at vi kommer på en eller anden rejse. Og det ved jeg ikke. Det måske... sådan ender det bare, så det har jeg opgivet at finde ud af, hvorfor. Den, jeg skriver på nu, der ender vi også andre steder end lige i Danmark. Så. Ja, men altså, den her, den både begynder og slutter jo nærmest. Ja, det, jeg så ham gå der, jeg kunne se ham for mig gå dernede i Malaga, ikke så langt fra H.C. Andersens statuen, der ligger på Avenidaen dernede, og tænkte, om det er sådan, han er, sådan er de begyndt alle sammen. Ja. Jeg har også på den måde jo begyndt på adskillige romaner gennem årene, og jeg har jo i den her sal 40 års forfatterjubilæum sidste år, og så har jeg skrottet den. Efter 30 sider eller 25 sider, og tænkte jeg ved ikke, hvad hulen ham eller hende der foretager sig i mit liv. De skal ikke nogen spændende steder hen, dem her. Nej, og så har jeg jo så trykket på, jeg gemmer det ikke af sentimentale år, jeg trykker på delete-knappen. Hold da op. Og kan savne i sådan et romantiseret øjeblik, dengang man på 100 milliarder år siden, man skrev på skrivemaskinen. For så kunne man jo sidde sådan
foran den åbne ild med whisky i glasset og smide siderne ind. En efter en. Og føle ens forfatterhjerte bløde. Nu trykker man bare på en knap. Så er det væk. Ja, og pejsen, den ville også være elektrisk, ikke? Så man vil heller ikke få noget ud af at kylde noget. Nej. Derhen. Så jeg har arbejdet sådan hele mit liv med romaner og noveller lidt anderledes. Jeg har også udgivet 3 novellesamlinger. Men jeg havde skrevet 3 romaner, tror jeg, da jeg opdagede af en forfatter, som jeg sætter meget pris på. Graham Greene, han arbejdede faktisk på samme måde. Og det på en eller anden måde gjorde det mig trøstet og gjorde mig glad. Jeg tænkte, okay, det er sådan, man godt kan arbejde sådan. Når han gør det, In Search of a Character, skrev han en lille bog om, der handler om, hvor han rejser ned ad Vestafrikas kyst for at besøge en spedalskhedskoloni og skrive om den. Det er før 2. verdenskrig. Men i virkeligheden er han på jagt efter en hovedperson. Og jeg er også, nu er jeg i gang med en roman, så nu er jeg ikke på jagt efter en hovedperson, så I behøver ikke at slå blikket ned, når jeg kigger ud over det. Men ellers altid en eller anden, det kan være en bemærkning i en bus eller et sted, der tænker, jamen hvad er det, og hvad får det ham? Eller det er som regel en mand, for det er jeg jo. Hvad får ham til at tikke? Hvad er han for en? Hvad ligger bag ved ham? Og så er det jo egentlig undersøgelser og udstyre ham med kone og børn, hvad man ellers bruger for som romanfigur. Fordi jeg prøver egentlig altid, når jeg ser tilbage på det, aldrig at skrive om superhelte, men om almindelige mennesker, som kommer ud for usædvanlige begivenheder. For det må også gerne være underholdende og spændende, så man synes, det er sjovt og interessant at læse. Men egentlig, jeg tror, det er professor Lars Ole Sauerberg, som har sagt, at det er the innocent bystander, den uskyldige tilskuer, der egentlig meget mod sit vilje bliver draget ind i noget, han eller hun egentlig ikke har valgt. Og det kan jeg godt genkende. Ja. Så, nu hedder romanen jo så I skyggen af krigen, ja. Og den lægger ud lige, altså nærmest i dagene før, at Rusland invaderer Ukraine. Ja, nej, Rusland invaderer Ukraine i romanen. Ja, men den lægger ud lige dagene op til. Undskyld, ja. Altså, du skal jo ikke undskylde for din egen herlige bog, vel? Men altså, den der... Ja. Det er med til at få Peter Boyden til at sige ja til at tage det her job. Ja, men jeg synes, når man læser romanen og ser, hvordan han sidder der med sit mundbind, som han ved Gud ikke kan få op over næsen. Det kunne jeg heller ikke. Nej, okay. Men det er der ret meget i. Så tænker man sådan på en eller anden måde, hold da op, hvor er det længe siden. Ja. Og det er det jo ikke. Nej, altså, men der var også mere... hvordan skriver du om kamp med verdenshistorien? Nej, men altså her var... Altså, den går jo i gang lige efter. Vi har jo ophævet restriktionerne i Danmark, men de var ikke på det tidspunkt ophævet i Spanien. Jeg synes, at coronaen var en forfærdelig tid på mange måder, men det er også jo en for mig at se en vildt fascinerende tid, hvis jeg kan bruge det udtryk, fordi jeg havde ikke forestillet mig egentlig, at vi danskere øjeblikkeligt ville stå ret. Og simpelthen fuldstændig nikke ja til, at vores borgerrettigheder og frihedsrettigheder bare blev taget fra os. Det kan godt være, det vil jeg ikke gå ind i, og det var med en god mening og alt muligt. Men vi gjorde det. Og det synes jeg egentlig både var måske godt sundhedsmæssigt, det skal jeg ikke gøre mig klog på, men det var lidt uhyggeligt, hvor nemt det var, synes jeg. Og jeg er også meget hysterisk, hvad sådan noget angår, fordi jeg har boet i 2 totalitære lande, Spanien under Franco og Sovjetunionen under kommunismen og rejst under Putin. Så jeg er virkelig sådan meget ops på, at det vi har opnået, demokrati og frihedsrettigheder, for at være meget højtideligt, det er skabt af mennesker, og derfor kan mennesker opgøre det igen. Bare se på, hvad der sker i Amerika. Så det spiller jo også en rolle for Peter Boyden, at han oplever det her. Det med mundbindet, det er for at gøre lidt grin med mig selv, fordi jeg er gift med en læge, der har gået med mundbind hele sit liv, og hun sagde bare, hold nu op med at være hysterisk, tag det mundbind på. Men sådan var der jo. Men altså, hvis I tænker tilbage på det, var det jo absurd. Hvis nogen havde fortalt mig, at københavnerne kunne man få til at gå samme vej rundt om søerne, så har jeg sagt, nu må du holde op altså. Det får du da aldrig københavnerne til. Det gjorde de.
Ja. Vi gjorde, hvad der blev sagt, og det var både egentlig måske godt for coronaen, eller mod coronaen, men det var også lidt uhyggeligt. Fordi politikere, lige meget hvem de er, når de først har oplevet magtens indgang, så kan de bruge det igen. Ja. Men tænker du, at Danmark i virkeligheden ville være nemt at rulle over på samme måde, som det sker i... Altså før coronaen ville jeg sagt nej under ingen omstændigheder. Efter coronaen, der er jeg ikke så sikker længere. Jeg mener virkelig, at vi har skabt det. Mennesker har skabt det, mennesker kan omgøre det. Hvem havde forestillet sig for bare 10 år siden, at USA pludselig kunne være der, hvor Amerika under præsident Trump er i dag? Personligt havde jeg ikke forestillet mig i starten af 90'erne, hvor Rusland havde demokrati og havde smidt kommunismen på porten og var ved at udvikle sig til et markedsøkonomisk land, som ville være medlem af EU og NATO og var venner, og jeg ved ikke hvad, og det var Putin faktisk også de første 2-3 år, at man så i dag sidder med et benhårdt diktatur, der på mange måder er værre end det kommunistiske. Det har jeg nok ikke troet. Jeg har ikke troet, at en ny generation med en anden software op i hovedet en gang til ville finde sig i at leve i et totalitært system, men det gør de. Jeg har ikke forestillet mig, at Amerika, som jeg har boet i og som jeg holder meget af, ville acceptere den damptrumle, som Trump nu ruller hen over det amerikanske demokrati og den alliance, som Danmark som en lilleput-nation har været afhængig af. Så jeg er ikke så sikker på mere, at vores frihed og vores demokrati i den vestlige verden er støbt i beton. Den er støbt, eller står på lergrund. Og det skal nok lige blive lidt hårdere, før vi er sikre. Men det er sådan mere en dystopisk tanke om det, men det er jo ikke... Når jeg læser nogle af de mere tænksomme amerikanske iagttagere om, hvordan de ser faktisk det amerikanske demokrati være i alvorlig fare, ja, så tænker jeg, okay, det stærke land, med de rodfæstede demokratiske traditioner, en mand kan altså pludselig vinde, og så alle de idioter, han omgiver sig med. Men en mand, der lyver og ikke ved noget om noget som helst, og siger 2 ting inden for en dag, som om han var en gammel kejser Napoleon. Jeg vil lige have Grønland. Giv mig Grønland. Det er en god handel. Altså, den bedste vittighed, jeg har set længe om ham, det er, at han sidder overfor en journalist, så siger journalisten, med præsident Trump, de er blevet taget i 31.535 løgne. Hvad for en synes de er den bedste? Så siger Trump, jeg lyver ikke. Så siger journalisten, den synes jeg også er den bedste. Altså, vi kan grine af det, men det er fandme uhyggeligt. Ja, men nu har du jo så boet bag jerntæppet, som du siger, og rejst rigtig meget rundt omkring i verden. Har du nogen mening om, hvad man kan gøre for at stå op mod de der mænd, der lyver 31.500? Jeg ved ikke, hvor mange gange. Jo ikke rigtigt. Vi kan jo gøre det, vi er i gang med. Altså, nu ved jeg ikke, om det skal være køb, men altså, vi skal jo klart have reetableret et territorialt forsvar, som vores politikere har ødelagt gennem de sidste 30 år. Det har vi jo ikke mere. Og vi skal jo i hvert fald i Europa nok regne med, at Trump er der i hvert fald nogle år endnu, og der er ikke sikkert, at der nødvendigvis kommer en anden type end Trump. Så Europa skal jo se, hvad vi kan gøre ved det. Alt er der jo ikke. I øjeblikket mener jeg jo ikke, at Putin er nogen fare for Danmark. Han har jo rigeligt at gøre i Ukraine. Der er Trump måske en større fare for Danmark. Men så kan man sige, altså Trump har i hvert fald gjort én ting, det er, at han er tilsyneladende ved at samle et meget, meget splittet Europa. Og Putin har jo også gjort sit. Han har jo i hvert fald sørget for, at Finland og Sverige kommer med i NATO. Altså, så det er jo nok ikke deres planer. Så det er vi jo nødt til, og så kan jeg godt forstå, at vores regering går på listefødder, fordi USA er jo uden sidestykke vores vigtigste allierede, og lige meget hvad Europa gør, så er vi jo beskyttet af den amerikanske atomparaply. Og det er jo lidt uhyggeligt at snakke om, men britterne har et par 100 atomraketter, og franskmændene 243 eller sådan noget. Russerne har 6.000 sprænghoveder, og amerikanerne har vist 5. Så vi kan jo slet ikke være med i det spil der. Og det kan man jo ikke bruge, men det er jo nok til at bruge som trussel. Så jeg tror, vi lever faktisk i en skrøbelig tid.
Men nu tænker jeg egentlig mere på, hvad kan man gøre også som sådan en person, der ikke nødvendigvis bevæger sig i en efterretningstjeneste, eller som er såkaldt almindelig menneske, sidder i en regering, eller altså, hvor man kan sådan, altså, men man kan vel også mentalt ruste sig, tænker jeg, mod den der damptrumle, som de er. Jo, det kan man vel. Men samtidig kigger man jo på, hvordan demokraterne har det lige nu. Hvis først Trump planter det amerikanske flag i Nuuk, så tror jeg ikke, det hjælper så meget at opruste sig. Men du har en pointe i den forstand, som noget måske ikke er så omtalt i Danmark, hvis du tager krigen, overfald mod Ukraine. Ukraine har på mange måder siden 2. verdenskrig dannet det Ukraine, vi kender i dag, minus Krim. På mange måder har det været en meget splittet nation mellem øst og vest, hvor øst sådan var meget russisk, domineret med den russiske ortodokse kirke, det russiske sprog, og den vestlige del har været der, hvor man talte ukrainsk, hvor man var katolikker, og ens kulturelle påvirkning kom fra Østrig-Ungarn og Litauen og Polen. Og de har brugt mange år efter selvstændigheden i 92 til at bekrige hinanden. Nu er det så lykkedes Putin at danne en nation, der står sammen. Det gælder nu, skal man tale ukrainsk. Man har skrottet omkring 22 millioner bøger på russisk på bibliotekerne. Man kan ikke købe russiske bøger eller aviser eller tidsskrifter i boghandler og sådan nogle steder, fordi nu bygger man en ukrainsk nation på speed. Så hvis Putins plan var at trække Ukraine tilbage til Rusland, så er den mislykket i den grad, for nu har man en meget stærk national bevidsthed om at være Ukraine. Bare et lille eksempel. Danmark har oprettet et kulturinstitut i Kiev, og jeg talte før jul med den danske leder, og hun har ansat, jeg tror, 8 eller 9 unge ukrainere, sådan halvfrivillige, der går til hånde. De er alle sammen, født ud af det, der hedder russisktalende familier, og de har gået i russisktalende skole, og de har helt sikkert talt russisk derhjemme. Der er ingen af dem, der vil tale russisk sammen på arbejde, og nogle gange er deres ukrainske stadig sådan lidt ubehjælpsomt, men de vil lære det, fordi for at vise dit nationale sindelag, så bruger du nu det ukrainske sprog. Præsident Zelensky er et eksempel. Han er født og opvokset i en russisktalende familie. Han har gået i en russisktalende skole. Han har læst jura på russisk. Han blev en stor stand-up-komiker og skuespiller i en russisk tv-serie, eller russisk talende tv-serie. Han taler ukrainsk nu. Og det vil sige, du skaber, og det vil jeg godt sige, det er en kulturel mobilisering, hvor du siger, det er vores sprog. Og jeg tror egentlig, nogle gange har jeg tænkt på, om det var sådan, det danske mindretal, eller de dansksindede i Sønderjylland før genforeningen, altså efter krigen i 1864 og besættelsen, at det var sådan, de havde det. Vi taler dansk, for det viser, at vi er danskere. Vi taler ukrainsk, for det viser, at vi er ukrainer, og vi vil beholde vores ukrainske land. Ja. Og det kan du ikke råbe kun med kampvogn. Så med den kulturelle mobilisering, så vil vi tænde et lille lys i mørket, og så vil vi ellers skynde os ned ad denne scene, for de næste står klar. Tusind tak, Leif Davidsen. Tak fordi jeg måtte. Tusind tak til Leif Davidsen og Susanne Bjertrup.